Hej, som det for Apple.dk. I dag vil jeg vise jer, hvordan I kan få en dock til jeres PC, som jeg har. Og, og programmet hedder Rocket Dock, og jeg viser det nu. Så først går man, eller søger på med til sin internet, og der skriver man her, og så klikker man her på About Rocket Dock. Og så klikker man på Download, og så downloader man Rocket Dock. Og der skal man trykke på, for det downloader man de ældre versioner. Jeg mener de yngre versioner. Den ældste version, det er 1.3.5. Så ja, når jeg har downloadet Rocket Dock, så skal det Rocket Dock, så får alle mulige mapper, og ja, så får Rocket Dock. Så får I det der, og skal I køre den til for Rocket Dock. Så får I det der, og så som I kan se, så er den nye Shrek sådan en dock, med dock. Så for at få den samme dock som den der skal vi gå tilbage til internet. Og så nu skal vi have jo Mac-linje, MacOS X Leopard. For at få det, så kommer man til Rocket Dock igen, og så klikker man på Get Add-ons. Og så klikker man på Skins, og så på Downloads. Og der kan man have MacOS X Leopard skin. I kan se. Og så downloader I film. Så når jeg har fået film, der siger vis indholdende mappe. Og nu bruger jeg Safari, så er det bedre med at bruge Safari, fordi så siger man bare vis indholdende mappe, og så kopierer man ind på mappe. Så kan I høre, der kommer alle mulige mærkelige ting. Så MacOS X Word, der klikker man på mappen. Så skal man sørge for, at den virker. Og så skal I sørge for, så skal I filmappen. Det skal skifte til filmappen. Ligesom det er lidt anderledes end Windows 10. Men ja, så når kommer den, der ser egenskaber, og skifter den til en Windows stilhæfte. Og så når du har så fået mappen, så skal jeg bare klippe mappen. Og så går vi ind til jeres lokaldisk. Så ind på programmer. Så er der alle mulige programmer. Og det er programmer til, ja, det er filter til, der mapper til jeres program. Så finder jeg Rocket Dock. Og så er der skins. Og så ligger I den her, som jeg har gjort. MacOS Leopard. Og når I har den, der ser I lige højre klik på den. Dock Preferencer. Og stil, og så vælger I tema. Der vælger I MacOS X. Godt, men ja. Og så skal vi downloade ikoner. Og jeg kan bare vise jer nu ikoner for
for til iPad. Så går jeg tilbage til RocketDock, fra RocketDock, get addons, og så siger icons, så siger downloads, så siger for iPad. Og den der, så downloader i den der, så har den masser af, så er det en app-billede. Så kopierer du den og lægger den i den fil, som jeg har gjort, som jeg kan huske. Så jeg bare til ligesom, hvis jeg vil skifte på ikonen på ligesom vi siger på Safari, ligesom Firefox, sige icon preferencer, og så der er den, så ligesom, der vil have den original. Så kan I se, hvem den ser original. Så vil have den som jeg har downloadet. Det var det, hvor jeg kan vise jer, hvordan I kan installere en RocketDock, en dock altså til jeres PC. Og ja, det var det.